Telefonjoke podcasten er sponsoreret af Hotels25.dk. Ja, det er godt. Det er Jørgen Frederik. Goddag, Kurt Møller. Goddag. Jeg ringer fra kommunen. Ja, dog. Jeg ringer for at informere dig om, at vi skal til at have langt fjernvarme ind i Tinghusvej. Jamen dog. Vi går i gang om en måneds tid. Nå. Hvordan forholder I jer? Er I interesseret i at komme med det samme, eller vil I vente lidt? Nej, vi vil vente. Fordi at, hvad her, jeg har jo investeret i sådan et gasforbrændingsfyr jo. Ja. Og hvad her, jeg har mit oliefyr, og så har jeg sådan en kæl stående for sig selv jo, ikke? Op for søren. Og det kører jo simpelthen virkelig, virkelig godt jo. Og jeg har investeret i en stor buffertank, varmetank, ja. Som jeg har sættende på. Ja. Som jeg har sat ned, gravet ned i jorden, du ved, og isoleret. Og nu skal du høre, alle skal jo på, inden der er gået 3 år. Man har en 3-års frist til at blive koblet på. Det er der rigtig, alle skal med på. Men jeg synes, du skal næsten prøve at regne lidt på det, fordi hvis du kommer på her nu, så betaler vi alt gravearbejdet. Nå. Også stikledningen ind til dit hus. Hvis du vælger at komme på senere, så skal du selv betale dit gravearbejde. Ja. Og du skal på, under alle omstændigheder. Jamen, altså det der med tvang, skal på, ja. Det kan jeg altså ikke lige høre. Det kan jeg sætme ikke. Det kan sådan, jeg altså. Sådan er det. Ja, hvis du er helt ærlig, så når man hører ordet skal på, vi lever i et frit land, og vi prøver på, og sparer alle de steder, hvor vi kan spare, ikke? Ja, men der er jo visse regler i et samfund. Ja. Men det er det ene på min egen grund. Hvad er det, du fyrer med? Jamen, jeg fyrer med brænde. Kun brænde? Ja. Fordi der er en på vejen, jeg husker ikke lige præcis, hvor han bor. Han fyrer med alt muligt forskelligt, hvilke naboerne har klaget over. Nå. Jeg kan se. Jeg har det et eller andet sted. Han bor nummer 8. Det er sgu da dig. Hvem er det, der har klaget over det? Det kan jeg ikke oplyse dig om. Det er nemlig sådan, at vi er i gang med, altså kommunen er kommet ind i sådan en EU-miljøplan, ja. Der gør, at vi kun kan give tilladelse til, at man fyrer med halm. Med halm? Ja. Bruger du energisparepære? Ja. Godt. Fordi det skal du nemlig også gøre. Det er også en del af planen. Det er ikke blevet offentliggjort endnu, men vi vil kræve, at alle i kommunen skal skifte til energisparepære. Ja. Hvilken type kaffe drikker du? Hvorfor det? Fordi vi vil gerne have, at det kun er økologisk kaffe, man drikker. Nå. Det er også igen noget med den her miljøplan. Ja. Jamen, så må jeg jo flytte fra byen, hvis det er, at det bliver så problematisk. Det er du velkommen til. Jamen, du er ikke ham der fra radioen, der tager fis på folk, vel? Og jeg har godt nok hørt om det. Det er et fuldstændig vanvittigt program. Ja. Tænker der er nogen, der synes, det er sjovt. Ja, det er så langt rækker min humor desværre, ikke? Nå. Ja, og dog. Mit navn er Pelle Bo. Ja, jeg tænkte det godt. Og jeg har altså hørt rygter om, at du fyrer med gamle sko. Ja, det passer ikke. Telefonjoke-podcasten er sponsoreret af Hotels25.dk.